Ved hjælp af sensorer på køretøjets forreste og bageste kofanger, kan denne funktion assistance til let parkering identificere en parkeringsplads mellem to køretøjer, hvor du kan parkere dit køretøj og køre ud fra en parallelbås, uden at skulle dreje rattet. Tryk på denne kontakt for at aktivere assistance til let parkering. Den indbyggede kontrollampe tændes, og der vises tre parkeringsmanøvrer på din EasyLink-skærm. Parallel, vinkelret eller vinklet. Tænd blinklyset til den side, hvor du ønsker at lede efter en parkeringsplads. Hvis du kører under 30 km i timen, søger systemet efter en ledig parkeringsplads. Når der registreres en ledig plads, vises den på multimedieskærmen sammen med et lille P. Kør langsomt frem, indtil meddelelsen Stop vises, og der høres et lydsignal. Pladsen vises derefter på skærmen med et stort P. Systemet er nu klar til manøvren, og du kan sætte køretøjet i bakgear. Denne kontrollampe vises på instrumentpanelet, og der udsendes et lydsignal for at angive, at du skal slippe rattet og følge anvisningerne på skærmen. Du behøver nu blot at skifte mellem fremadgående gear og bakgear med gearstangen og pedalerne. Hastigheden må ikke være højere end 7 km i timen. Når manøvren er gennemført, slukkes kontrollampen, og der høres et lydsignal. Hvis dit køretøj er udstyret med et bakkamera, kan du se omgivelserne på multimedieskærmen. Man kan også køre ud fra en parallelbås ved hjælp af assistance til let parkering. Tryk på kontakten for at aktivere funktionen, og vælg det diagram på skærmen, der svarer til denne manøvre på multimedieskærmen, og tænd blinklyset i den side, hvor du vil køre ud. Tryk og hold derefter ca. 2 sekunder for at starte initialiseringen. Denne kontrollampe vises i instrumentpanelet, og der udsendes et lydsignal. Uden at røre rattet foretager du udelukkende ved hjælp af gearstang og pedaler de nødvendige manøvrer i bakgear og fremadgående gear. Systemet giver dig besked om, at manøvren er gennemført ved at slukke advarselslampen på instrumentpanelet og afspille et lydsignal. Du kan tilsidesætte assistance til let parkering når som helst ved manuelt at overtage styringen af rattet eller ved at trykke på denne kontakt. Assistance til let parkering må ikke bruges under buksering, og systemet fungerer kun, når det registrerer andre køretøjer. Funktionen kan således ikke anvendes på en tom parkeringsplads, da det ikke registrerer markeringer på jorden. Du skal være opmærksom på, at rattet kan dreje hurtigt under manøvreringen, så du må ikke placere hænderne i rattet, og du skal sikre dig, at der ikke er noget, der kan påvirke rattets drejning. Endelig skal du huske, at denne funktion er et hjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Foretag altid en visuel kontrol for at sikre dig, at den ledige parkeringsplads, som systemet foreslår, er fri for forhindringer.